Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg filme min garderobetag video, som egentlig bare handler om, at der er nogle spørgsmål, og så har man ligesom udvalgt nogle items fra ens garderobe ud fra de her spørgsmål. Hvis I vil have flere af sådan nogle her videoer, hvor I ligesom kommer lidt mere ind i min garderobe og kan lære min stil lidt bedre at kende, så må I meget gerne like den her video og abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Og derudover er der egentlig ikke så meget andet at sige, end jeg bare synes, at vi skal til at komme i gang med den her video. Så det første spørgsmål er mit nyeste item. Og mit nyeste item, det ser sådan her ud. Det er min t-shirt fra Thrasher, som egentlig bare er den her lysestage, som så ligesom er ild i, og så sætter den ild til det her skrift, halløj. Og jeg synes bare, den er mega cool. Hvis nogen af jer vil vide, hvad størrelse den er, mener jeg, at den er størrelse small. Ja, det er den bare sådan, hvis der er nogen, der vil bestille en på nettet, så bruger jeg størrelse small, hvis det kan hjælpe jer. Den er i hvert fald så fed, og jeg er mega glad for at købe den. Jeg tror, jeg betalte sådan noget 360 kroner for den. Jeg kan sgu ikke helt huske det, men noget af den stil. Det næste spørgsmål er mit ældste item. Og mit ældste item, det er faktisk et par bukser, som jeg har på lige nu, fordi det er nogle bukser, som jeg har fået af min mor, som hun gik med, dengang hun var ung. Så det er et par mega gamle bukser, de er fra Levi's. Og jeg har dem på lige nu, så jeg kan ikke lige sådan vise dem ordentligt, men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan rejse mig op. Jeg ved ikke, de er bare sådan meget normale, og så er der sådan huller her i buksekanten ting. Buksekanten, hvad snakker jeg om? Der er huller i knæene. Men jeg vil lige sætte nogle billeder ind på skærmen, fordi jeg tror, jeg har lagt nogle billeder op på Instagram, hvor jeg har dem på, så I kan se dem ordentligt. By the way, hedder jeg Ronja Jørs på Instagram, hvis I vil følge mig der. Så er der et spørgsmål, som hedder mit dyreste item. Og jeg har faktisk to items, som ligesom har kostet det samme, så jeg bliver ligesom nødt til at vise jer dem begge to. Det er ligesom lidt det samme item. Det er begge to et tørklæde, eller det er to tørklæder, som er fra Lalabelin begge to. Det ene, det er gul, og det er den der normale model, eller hvad man kan sige, sådan, hvor den bare har det der samme tern. Og så er det gult, fordi det synes jeg var vildt cute. Og det andet, det er lilat. Og så er der sådan nogle kæder på, så det er lidt anderledes. Og så ser det bare sådan her ud. Så det minder meget om det andet lige udover, at designet er lidt anderledes. Men de har begge to kostet omkring de der 2.800. Jeg har dog købt dem brugt. Det gule her var dog ikke brugt. Mærket sad stadig i, at det var slet ikke sådan, altså, det var ikke brugt. Det var bare købt af en, som selv havde købt det. Jeg ved ikke, hvorfor hun ikke ville have det. Men det var noget med, at hun havde købt to, og så var det meningen, hun kun skulle have et, eller jeg ved det ikke. Og det lille af her har jeg købt af en, jeg kender, så jeg har betalt sådan, jeg tror, jeg har betalt 1.800 for det her, og 1.500 for det her. Men det er i hvert fald de items, jeg har, som har den største værdi. Så er der et spørgsmål, som hedder mit mest brugte item her for tiden, og det må være et par sko, fordi her på det sidste har jeg brugt de her Vans Slip-On helt vildt meget. De er meget sådan simple, de er bare sort, og så er de sådan, jeg ved ikke helt, hvordan man kan forklare det, men det er sådan lidt sådan læderagtigt, det der herude. Og så er de foret indeni, så de er rigtig dejlige varme. Og grunden til, at jeg har brugt dem helt vildt meget, det er fordi, at ja, de er sådan forholdsvis varme i forhold til det par sneakers, og det er forholdsvis koldt udenfor. Og så også fordi de slipper on, og jeg er mega doven, jeg overgår ikke til at binde snørebånd og alt muligt, så jeg bare sådan hoppet i dem, og så i skole, eller hvor end jeg nu har sådan skulle hen, men altså jeg har også gået i andre sko, ikke? Jeg har bare været vildt glad for dem her på tiden. Næste spørgsmål er mit mest betydningsfulde item. Jeg har faktisk ikke kunne vælge et betydningsfuldt item. Jeg er blevet nødt til at vælge to, fordi at jeg har to items, som ligesom har hver deres betydning, men som jeg bare synes ligesom er sådan vildt nice på en eller anden måde. Jeg kan ikke forklare det, men det kommer jo ligesom nu, hvor jeg viser det. Det første, det er en hættetrøje fra Hard Rock Café. Den her hættetrøje, den er købt i Manchester, og nu kommer vi ligesom til det specielle ved den. Jeg købte den, da jeg var på studietur i 8. klasse med sådan en klump mennesker fra min årgang, fordi det var sådan, vi skulle fire forskellige steder hen, og så kunne man sådan vælge, hvilket sted man gerne ville hen. Så mig og en masse andre skulle til Manchester, og så har jeg bag på den valgt at skrive Manchester, og så sådan nogle jokes, vi havde agtigt fra turen. Og så her har alle, der var med på turen, inklusiv lærerne, så fået lov til at skrive deres navn på. Så det er ligesom sådan en hættetrøje, hvor at, når jeg har den på, så tænker jeg tilbage på den gang, vi var i Manchester. Og alle de sådan hyggelige ting, vi lavede og alt sådan noget. Og så herude i siden på ærmerne, så står der studietur. Og på den anden står der
2015. Så den har ligesom en vild nice betydning, og jeg synes, at den er bare voldcool, fordi for det første synes jeg, at sådan hættetrøjen i sig selv er mega nice. Men så synes jeg også bare, det er sådan rart, at jeg kan tænke tilbage på den der tur. Og den næste betydningsfulde item, jeg har, det er den her Army-grønne t-shirt. Og historien bag den her er egentlig, at den er fra, da jeg var i militæret. Da jeg var i praktik, var jeg i praktik i militæret. Og jeg har faktisk lavet en hel video omkring det her, så hvis I vil vide mere om, hvordan det var, og hvad vi lavede, og alle mulige crazy ting. Vi boede på sådan en kaserne i 5 dage. Så vil jeg linke videoen op i min infocards, fordi at det er i hvert fald, jeg synes selv, det er mega grinerende at høre om og sådan se tilbage på den video og alle de ting, vi lavede. Det var bare så nice. Så den her t-shirt, den har ligesom en betydning, fordi det var de her t-shirts og alt det her militærtøj, vi rendte rundt i, fik vi lov til at beholde de her t-shirts. Og det synes jeg bare var så nice, fordi den ligesom, når man har den på, jeg plejer at sove i dem, eller også have dem på sådan i skole, det er lidt forskelligt. I hvert fald, når jeg sover i dem, så tænker jeg bare sådan tilbage på sådan militæret, og jeg synes bare, det er vildt hyggeligt. Og ja, jeg synes bare, at den har ligesom også sin charme, eller hvad man kan sige, sådan betydning. Den er i hvert fald betydningsfuld, det er helt sikkert. Næste spørgsmål er mine yndlingsbukser. Det må faktisk være et par bukser fra H&M. Modellen hedder Flare Regular Waist, og de ser sådan her ud. Der er sådan lidt huller i her og der. Okay, der er faktisk lidt meget huller i. Og så ender den ud i sådan en trompet-agtig, eller jeg ved ikke, om det er en trompet, det er jo mere flare, som der ligesom står. Men den er sådan lidt trompet-agtig. Jeg synes, de er vildt cool, og så er de også sådan lidt ripped hernede, og det var det altså også i starten, da jeg købte dem. Og så, hvis nogen af jer vil vide, hvordan de ser ud bagpå, så ser de bare sådan her ud. Og ja. Et par vildt fede bukser, som jeg bare er monsterglad for, og jeg går i ret tit, fordi at, ja, jeg vildt godt kan lide dem. Så ja, det er mine yndlingsbukser her på tiden i hvert fald. Næste spørgsmål er min yndlingshoodie. Og min yndlingshoodie er sådan lidt, der er lidt to. Den ene, det var den, jeg viste jer før, den der fra Manchester. Og den anden, det er den her. Der er faktisk lidt en sjov historie bag den her. Men jeg har fået den, eller ikke fået den, jeg har købt den af en af mine venner. Så det er ikke engang sådan, det var ret tilfældigt, at jeg ligesom sådan købte den af ham. Men jeg er mega glad for den. Det er sådan her foran, der er der den her mand med sådan en girafhoved, som står på skateboard. Og så bagpå, så er der det her logo, og så foran er der egentlig bare en lynlås. Ja, jeg er bare mega glad for den her hættetrøje, og ja, den er jeg bare pisseglad for, fordi den er sådan mega behagelig bare at slappe af i, men den er også mega nice at have på sådan i skole og sådan nogle ting. Det næste spørgsmål er min yndlingstaske. Jeg har valgt 2 tasker, fordi at jeg ligesom tænkte, at der er sådan forskellige tasker til forskellige ting, man skal lave-agtigt. Men hvis jeg starter med at vise jer min yndlings sådan håndtaske clutch, eller hvad fanden man kan kalde det, så har jeg den her fra Marc Jacobs, som bare er sådan den her helt normale model. Jeg er ret sikker på, at jeg har set dem før, for der er ret mange, der har den her taske. Dog har de fleste den i sort, og min er i brun. Og så har den den her lille ting, så den kan forlænges eller forkortes. Og hang, og så nede i, der ser den egentlig bare sådan her ud med sådan det der Marc Jacobs print. Og som den anden taske, tænkte jeg også lige vil vise jer min skoletaske, fordi jeg faktisk er vildt glad for min skoletaske. Jeg synes, den er røv nice. Men det er den her, som er fra Carhartt, som bare er det her sådan grønne leopard, er det ikke det? Leopardmønster, som bare er sådan super lækker og mega sådan enkel, men samtidig mega cool. Jeg ved ikke, jeg er bare vildt glad for den. Og det sidste spørgsmål, det er min yndlings accessories. Jeg har valgt 2 accessories, fordi at jeg ikke lige helt kunne vælge et, fordi det er sådan 2 meget forskellige ting, jeg har valgt. Men det første, jeg har valgt, det er den her cap, som er fra Le Fix, som I sikkert har set mig have på Instagram, eller i nogle af mine videoer, eller et eller andet. Men jeg er i hvert fald super glad for den, og jeg ved ikke, det er bare sådan, det er ikke alle caps, der sådan sidder pænt på mig, men jeg synes faktisk, den her sidder vildt fedt på, og ja, jeg er bare mega glad for den. Og mit andet yndlingsaccessory, det er det her bælte, som er fra Julie Fagerholt, som egentlig bare sådan, altså det skal forestille en slange, og så starter den her, og så går den sådan hele vejen den her vej, og så slutter den ud her med sådan slangens hale, og så når man sådan har det på, så sjovt nok har man det på, og så er der sådan en lille klap eller clips tingling ting, som man så sætter ind i halen med sådan et hul, og så det sidder sådan her, hvor den ligesom bider sig selv i halen. Jeg synes, det er vildt cool. Og jeg er bare mega glad for det her bælte. Så ja, det var alt for den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like. Og hvis I ikke allerede abonnerer på min kanal, må I også meget gerne gøre det. Det vil betyde helt vildt meget for mig.
Og derudover så kan du følge mig på min Instagram og min Snapchat. Der hedder jeg Ronja Jørs og Ronja Jørs YT. Og til sidst er der egentlig ikke så meget andet at sige, end at vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej! I won't hurt good night.